Jeg er budt til reception på Kenneth Krabats nye bog, e-bog, Tidens Kælven, og det er jeg jo meget glad for. Og jeg har lige drukket min Cola Light. Jeg har også i dagens anledning købt den her meget fine vin. Jeg ved ikke, om man kan se den. Amarone della Valpolicella. Eller Valpolicella. Cella. Ja, whatever. Og så har Kenneth foreslået på Facebook, at vi læser noget op for hinanden. Stille og roligt her i haven, Facebook-haven. Jeg kan jo starte med noget, jeg engang skrev omkring årsskiftet. Undskyld. Ej. Væk med tyggegummiet. Og jeg vil læse noget op, som hedder gentagelser. Alt er jo gentagelser i virkeligheden. Det har ikke slået mig før, men kors, hvor findes der mange gentagelser. Der er for eksempel måden, du svinger dine ben ud over sengekanten og møder gulvet med fodsålerne. Der er trinene ned ad trappen fra soveværelse til stue. Ruten ud til køkkenet, hvor du åbner køleskabet og griber efter brød og smør, lægger det på køkkenbordet og derefter åbner skuffen med bestik. Famler efter kniven, der giver dig smør på brød. Samtidig afbrydes gentagelserne af en ganske lille ting. Måske ligger kniven ikke i skuffen, fordi den er havnet hos gaflerne. Det kan også være, at din hånd havner hos gaflerne, i stedet for at gribe efter kniven i det rum, hvor den ellers altid har ligget. Det lille sekund eller mindre, hvor dine fingre får fat i gaflerne i stedet for kniven, bryder ind i dine gentagelser på en sådan måde, at du måske kigger forbavset op og ser ud af vinduet, hvor dine øjne fanges af en gren, der bevæger sig på et grantræ. På den gren sidder et egern og spiser en kogle, og du glemmer gaflen eller kniven, måske begge redskaber. Egernet spiser, du ser, du lukker skuffen. Din kæreste kommer farende og siger, at du er travlt. Du skal nå at smøre dit brød eller hans brød. Du bliver irriteret, fordi du hellere vil betragte det røde egern på grenen. Du peger ud på træet, og din kæreste ryster på hovedet og taler højere. Du bliver sur og siger, at han kan smøre sit lortebrød selv i skændens. Han går ud på badeværelset, smækker døren efter sig. Du får ondt i hjertet, åbner skuffen med bestik og griber efter en gaffel, som om den var en kniv. Så køler du gaflen ned i skuffen igen, eller det tror du. Gaflen smutter fra dig og rammer din venstre fod. Det gør selvfølgelig ondt, og du bander højt, og din kæreste kommer løbende og siger, at du skal flytte, og det er januar, det er koldt, og sneen ligger stadig ude i haven. Her er det pludselig en ny fornemmelse, der dukker op. Den nye fornemmelse at blive skilt. Skilt fra sin gamle krop. Hovedet ind i et nyt år. Fødderne stukket af en gaffel, men svævende i det gamle. Mellemrummet mellem nyt og gammelt er ren limbo. Ikke en dans for Trinidad, men en afgrund. Eller måske er det en dans, og måske opstod den ikke i Trinidad, men på Hawaii. Du er ikke sikker? Google. Du kan jo bare google dansen og se, hvor den kommer fra. Og nu blev teksten væk. Fucking Arnold. Nå. Du kan jo bare google dansen og se, hvor den kommer fra. Limbo handler om at gå lavt, så hvor lavt vil du synke? Taber. Du må gøre noget. Du kan ikke bare blive ved med at synke. Du må rejse til et varmere sted, bare en uges tid eller en weekend. Hvorfor ikke Trinidad eller Hawaii? Du kan stadig nå det. Der er flyverafgang hele tiden. How low will you go? Den store isknuser eller vaneknuser, som fjernede dig fra limbo, var en ganske almindelig gaffel, som du tog for at være en kniv. Det fantastiske er, at du planlægger en rejse lige nu, i andres øjne bare en rejse, men i dine et afbræk i en næsten zombieagtig tilstand. Der er ingen grund til panik. Du er stadig sammen med din elskede i det samme soveværelse på første salen, men vær vågen over for de små forandringer. Så kommer hverdagsmiraklerne væltende. Skål, Kenneth, og tillykke. Det smager sgu godt.